Bao giờ hâm đâu? Det der, det er ikke en eller anden forhørte, der er gået Taliban. Ham, det er en specialstyrke. Hvorfor tror du det? Jeg har engang datet en jægersoldat. De har sådan en helt speciel måde at gå og stå på. Prøv at se, hvor afslappet han ser ud. Hånden, der hviler på kolben. Man kan sidde på aftrækkeren i løbet af et splitsekund. Det er de mærkeligste ting, du ved rigtig meget om. Jeg kender godt din type. Perker. En macho fyr. Ja. I puster op, ikke? I skal bevise, hvor modige og hvor stærke I er. Nej, jeg skal ikke bevise noget som helst. Prøv at høre. Det er fint med mig, hvis du prøver at køre en eller anden selvmordsmission her, men de der fyre deroppe, de er ikke for sjov. Og når du går til angreb hver andet sekund, så er det altså ikke kun dig selv, du sætter i far, så er det os alle sammen. Der er nogle af os, der er børn og forældre, der er afhængige af os. Vi er ikke ligeglade, om vi dør. Jeg er ikke ligeglad, om jeg dør. Du ikke sidde og lade være at gøre det igen. Selvfølgelig. Ja. Tak. Er det ham, der har lavet det? Ja, det siger han. Hvor er han? Han er lige gået. Var han ikke lige kommet? Jo. Men hvorfor gik han så? Fordi du var en idiot. Kommer du her? Hej, Sille. Hvorfor gik han? Jeg kan bare ikke lukke mennesker. Det er jo løgn. Nej, det kan jeg ikke. Kommer du her? Vi kan også gifte os. Du er for gammel. Hvad laver du her? Jeg troede ikke, vi måtte ses. Bro. Det må vi heller ikke. Hvad ved du? Jeg glemte den her sidst. Til Mathias. Er du glad? Ja. Jeg er altid glad. Hvorfor sidder du så her? Jeg tror ikke lige, jeg kunne overskue den der konspiration, jeg har gang i derinde. Er det så tydeligt? Ja, det er det. Du synes ikke bare, det er lidt sødt? Nej. Nej, overhovedet ikke. Natasja, jeg kan rigtig godt lide dig. Jeg elsker at se dig smile. Jeg elsker at se dig være glad. Jeg tror, jeg kunne være en god mand for dig. Jeg ville kunne tage mig rigtig godt af dig. Johan, jeg har ikke brug for dig. Altså, jeg kan godt klare mig selv. Man kan ikke være model resten af livet. Eller sådan noget mediehalløj der. Instagram, er det ikke bare for teenagepiger? Ja? Altså, jeg er ikke model. Du er ikke model? Nej, jeg er ikke model. Jeg er forretningskvinde. Okay. Ja. Vil du gerne tage seriøst? Altså, Johan, jeg vil ikke være sammen med dig. Plejer du at være frisk på hvad som helst? Jeg plejer at være frisk på hvad som helst? Ja. Hvad jeg har set. Så plejer jeg vist at være en kæmpe idiot, hva'? Hej. Prøv at høre,
Jeg er virkelig, virkelig ked af alt det der skete sidst. Og jeg tænker helt vildt meget på det. Jeg har lige været til en eller anden middag. Med nogen, der synes, at de skulle sørge for min fremtid. Og så, jeg ved godt, jeg er så fucked. Jeg ved godt, jeg er så fucked. Jeg ikke styr på noget. Jeg havde engang en kæreste, der hed Mads. Og Mads var pisse sød. Så pludselig så møder jeg den her pige Laura på en ferie til Spanien. Ja, jeg er hetero. Men den måde, hun kunne kigge på mig på, eller når hun talte til mig, så var det som om alt inde i mig brændte sammen. Så er der en aften, hvor vi alle sammen er ude for at danse, og mig og Laura, vi ender selvfølgelig med at stå helt tæt sammen. Og jeg vidste ikke engang, om hun var gay eller noget, men jeg kunne godt mærke, at hun havde lyst til mig. Så da vi kommer hjem, så slår jeg op med Mads med det samme. Finder Lauras info på Facebook og tager over til hende. Helt ædru. Helt ædru. Og da hun åbner døren, så er jeg fucking nervøs og tænker fuck. Men vælger bare at tænke, okay, nu gør jeg det. Og så snæver jeg hende igennem. Og det var det mest fantastiske nogensinde. Og Laura er stadig den vildeste forelskelse, jeg nogensinde har haft. Undskyld, skat. Så det er bare for at sige, at det der med, når man går rundt og ikke kan tænke på andet end en person, en bestemt person. Det er jo fucking fantastisk, det er fucking lækkert. Og du er nødt til bare at overgive dig til det. Når man først har fået det sådan der indeni, så er der ikke noget at gøre. Vel, Tobias?